Zeus er et lækkert og smagfuldt indrettet lejlighedshotel i den øvre del af Cato Terrazzo. Alle lejligheder er nye eller nyrenoveret og er høj standard. Der er skønt og meget atmosfærefyldt omkring den lækre pool. Her store trives alle gæster, og man hygger sig omkring poolbaren, der også fungerer som restaurant. Man bor i flotte og velindrettede lejligheder med balkon, hvoraf de toværelses har separat soverum. Zeus er et super lækkert lejlighedshotel med en fantastisk atmosfære og kort god afstand til stranden.